Jamen, vi skal ud og se, om vi kan skyde en kok eller en snæv. Ja. Der skal også komme et par breve og råvildt. Hvor der har været en majsmark, og vi kan finde noget føde. Det er jo stående jagt. Det er nogen, der vil finde fugle til stand. Der er på sådan en elektronisk standmelder. Ja, der er stand derinde igen. Kom. Ja, ud. Det er jo stående jagthunden, dem vi har med i dag. Det er jo nogen, der vil finde fugle og tage stand. Så nu må vi se, om det lykkes. Der er mange ting, der skal falde i hak. Ja. Nu her, der går vi i medvind. Så det vil sige, at hunden han går lidt et stykke ud, og så søger han faktisk først her på tilbagevejen. Det har de naturligt i sig. Altså, de vil jo ud og finde vind, hvor de kan få færd. Han skal arbejde i modvind for at kan lugte fuglen. Ja, det er sådan en eng ned til sådan en bæk. Det er jo et typisk godt sted til fasanerne. Der vil de gerne sidde, hvor der er lidt vådt og lidt ture. Og så støder det op til, hvor der har været en majsmark, hvor de kan finde noget føde. Noget af det, der går tabt i forbindelse med høsten. Der er også god plads her. Det er jo det med sådan en breton, den er jo lavet til at gå stort. Det vil sige, gå også i stor afstand fra en, og også til at søge nogle store marker af. Charlie, kom! Nu har Lars sluppet hans hund der oppe ved lægebæltet, så får han lige lov til at gå det igen. Hans hund, det er jo en anden type hund. Det er en korthåret hønsehund. De går ikke så stort, som de her bretoner gør. Så det er jo lidt kunsten, at Charlie her ikke får søgt hele terrænet af, men hunden de er fælles om det. Ellers med godt noget af den skråning med det gyvel, der er på. Det kunne være fedt, hvis der sad en stor fed kok derinde. Det er godt, Charlie. Der kan også nemlig ligge råvildt derinde på sådan en skråning der. De kan ligge tørt og i læ derinde. Ja, ud. Ja, de vil gerne sidde inde i sådan noget løvskov. Skovsnæppen, de finder jo deres føde sådan i skovbunden og på græsarealer. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Snæpperne er ikke så meget sådan langt nu her, fordi de skal helst kunne løbe. Det kan de ikke i det lange græs, det kan de inde i sådan en skovbund der. Det fik lov at gå. Det var et stykke råvildt, som jeg så det, så var det en rå. Så jeg gjorde slet ikke klar til at skyde. Og jeg vil egentlig også helst, at nu som hundefører, når man går igennem, jeg vil egentlig helst, at det er dem, der står for, der får de der muligheder til råvilde. Det kunne så være, at der var en, der fik chancen der. Det kan jo også være en due, der blev skudt på. Jeg kan se, at der er en del duer derude i luften. Der er de der stående jagthunde, de skal helst ikke have for stor interesse for råvildt, der har det. De skal helst have fokus på fuglearbejde. Især de der bretoner, der går så stort, de skal ikke gå efter det der råvildt, fordi det kommer alt for langt omkring sig. Charlie, kom! Her! Jamen, tillykke med haren. Jamen, der har vi jo fin terræn nedover med sådan noget afvækstende åbent stykker med eng og noget majsstup og lidt skrub med noget gyvel på nogle skråninger. Der var desværre ikke nogen fugl inde i terrænet. Vi havde sådan en sidste knold med noget løvskov på, hvor der lå et stykke råvildt inde og en hare. Og råvildet det kom ned forbi også, det valgte jeg at lade være med at skyde til. Men haren den rendte ud til Nikolaj, og han leverede den flot.
Så jeg tror, han var glad. Og flot apportering af Lars' hund. Der er en gammel dreven hund, der sagtens skal håndtere sådan en har. Vi starter! Det er den her standmelder, der er på, sådan en elektronisk standmelder. Altså når han ligger stille der, så biber den sådan hurtigt, og det vil den jo også gøre, hvis han er stand, hvor han står fuldstændig stille med en fasan eller en snep. Når han så løber ud over marken, så vil den bare bibe sådan med langsom interval. Jo, nu tager vi så en sort mere her. Det er lidt noget andet. Det er sådan et lille stykke skov, vi skal gå igennem, hvor der kan være lidt af alt muligt. Der var allerede en due der. Så det er lidt andet. Det er ikke så åbent noget terræn. Jeg skal lige have ham dampet lidt ned igen. Det var godt. Det var dygtig. Det var godt. Det var godt. Ja, kom med. Jeg får ham, han er jo flink nok til at komme tilbage til mig. Og så tager jeg ham lige helt ind, for ligesom lige at få ro på. Også for, at det ligesom bliver ved med at være en rutine, som det altid har været. At de kommer hen og tager kontakten til en sådan med jævn mellemrum. Han er faktisk flink til det, men det er selvfølgelig en hundetype, der kommer vidt omkring. Nu ser jeg allerede nu, der er han på vej tilbage til os igen. Så det er lige sådan for at få ro på, så nu starter vi igen. Jo, nu går vi sådan en lille klat skov igennem her, der ligger mellem to marker. Og vi har 3, der står for ude på siden, og så er vi 2, der går igennem. Kommer en sneppe! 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 Ja, den kom rundt her. Nej, det blev for sent. Den kom lige i hovedet på mig. Dæk! Der er stand derinde igen. Du kan se, at han er stand derinde. Nu prøver jeg, om jeg kan kalde ham frem, selvom jeg står herude. Det er ikke sikkert, jeg kan. Men nu prøver jeg. Ja! Kom så med den! Den var væk. Det var ærgerligt. Men det kan være der, den har siddet. Den vi fik i hovedet lige før. Det var ærgerligt. Det var også en god stand. Og herude i kanten, hvor vi kunne se, hvad der skete. Ja, det er fordi, det er så frisk, det færd der. Og så nu står han dernede igen. Nej. Jamen, vi har lige holdt en pause, og nu vil vi så starte op på det næste læbælt. Jeg skal lige holde øje med ham hunden nu, hvad der sker. Charlie, kom! Ja, nu gik vi og snakke om en snæpper og en kok. Så var det lige pludselig bukkelarm. Jo, nu er det sådan et læbælt, ikke også? Så vi kan sådan set kun lige tage den ene side af det her. Det er jo ikke ret bredt. Vi følges bare op af at håbe på, at hunden har stand. Og så kan Nikolaj komme med over som skytte. Men det ser ikke ud til det lige nu i hvert fald. Altså når han har været op og ned langs med sådan en læbælt 2 gange, så skulle han have fundet det, der er derinde. Han peger ud her. Vi skal prøve ud på marken her. Går lige stille igen her. Med at komme til at skyde, men det må vi prøve. Ja! Han må stå helt op. Du må høre det! Nej!
Jeg synes, det bliver for lavt et skud. Det vil jeg ikke, når der står nogen her fremme foran os. Så derfor lader jeg være med at skyde. Du er dygtig, Charlie. Kom plads. Du er dygtig. Det var flot. Du var dygtig. Det var flot. Jamen hunden, han gjorde alt, hvad han skulle. Han står meget hårdt på den. Du kan også se, at han sidder med snotten næsten op i den. Altså, han har snuden helt fremme og et tæt kontakt, så han er fuldstændig låst inde i sig selv. Så der, når jeg giver ham rejseordre, så der er han helt langt væk. Så derfor, jeg tror, jeg råber ja til ham et par gange, inden han reagerer på det. Men så går han frem og presser fuglen op, og den går på vingerne, og han bliver, hvor han skal. Jeg vælger så at lade være med at skyde. Jeg synes, den kommer for lavt i forhold til de folk, vi har til at stå her fremme foran os. Så det var dejligt. Der var en fasan, og han gjorde det rigtigt. Du var dygtig, Charlie. Tror du, der er flere? Ja, det var godt. Prøv at sende. Vi kan prøve at gå herover igen, Jeppe. Ja. Der kan nemt være flere. Hvis det skulle rigtigt, så skulle hans hund jo have lov til at rapportere den. Men nu jeg kunne ikke kalde Charlie af den. Nu har vi jo gået her i nogle timer her, hvor vi ikke har fundet de fugle, som vi egentlig havde håbet på. Men nu er vi midt i den. Der er set 2 kokke tidligere, der har rejst ude i terrænet, og vi har rejst den høne, hvor vi har stand for. Og nu er der rejst en kok herover, som Lars har skudt. Den skal vi så lige have fundet. Ja, men han så ikke, hvor den blev af, da den blev skudt. Nej. Ja, Charlie, han så den, så jeg ved ikke, hvorfor han ikke lige... Men jeg tror bare, at vi skal lade den arbejde, hvis den er rent. Men den kan også ligge helt nede i kanten af vandet der. Det er satme godt hundearbejde. Jeg tror næsten, du er lykkelig end mig. Kom du herover, Charlie. Kom. Jeg skal lige have fundet et sted, det er nemt at komme igen. Charlie, kom. Hvor er du dygtig. Ja, hvor er det fint. Kom du herover. Kom. Der, kom herover. Hvor er du dygtig. Tak. Hvor var den fin. Det var flot. Sådan en flotte kok. Tillykke, Lars. Tak for godt hundearbejde. Det var en kok. Det var flot. Det var en Hvor er han flot. Tillykke. tak. Ja. Så tager vi lige dagens sidste såt her. Der er lidt energi tilbage i hundene endnu. Jagten er ved at slutte. Vi skal have holdt en parade, og vi er blevet lovet noget varmt sup her, når vi er færdige, så det bliver dejligt. Og det var en god dag. Vi har jagtet i små 3 timer og haft nogle forskellige vildt på benene og på vingerne. Vi har haft 4-5 fasaner og en enkelt snep, og en har er leveret, og en bukkelam er leveret, og en flot fasankok. Og vi har set noget godt hundearbejde også, i forhold til dels at finde vildt, men også at sørge for, at det bliver afsluttet og hentet hjem, det der er skudt til. Så vi har et par erfarne hunde, der er ved at være lidt træt nu, og trænger til at komme hjem i varmen.